Noget jupsk. Hej og velkommen. I dag der vil vi lave den her udfordring, som vi har fået fra Clover of Doom. The Milkshake Challenge, hvor vi har sådan en skål, hvor vi skal trække nogle numre på alt det sådan noget klamme pis. Og du skal have en start. Og jeg trækker nummer 13, og det er... Det er 5 medaljer. Det er 5 medaljer. Det var bare den, jeg ikke ville have. 5. Det var da lige der banan yoghurt der. Svin. Nummer 17. Det var mælk. Nummer 1. Det er lige chili sauce. Det er også en af de bedre. Nummer 5. Det er fucking yoghurt. Det er også permanent. Nå, det er 2 af. Åbenbart. Ja. Nummer 2. Det er fucking gurkesalat. Nej, det er kajsalat. Fuck dig. Fuck dig. Ja, så lige efter jeg havde trukket osten her, så stoppede kameraet lige med film. Men ja, vi kom til, at jeg skulle trække en. Så, ja. 6. Banas. Essens. Der er jeg. Nummer 10. Det er vanilje ekstrakt. Lækkert. Ja, det er skønt, faktisk. Nummer 12. Det er... Jeg skulle da lige prøve det, skulle jeg. Nå. Og sild! Nummer 11. Gulerødder. Ja. Nummer 16. Det er... Oh yes! Det er barbecue sauce. Det er barbecues. Sweet smoked sauce weekend. Ja. Nummer 3. Ah. Fuck you, man. Okay, men ja, fuck ja. Hvis jeg får chili, så er det fucking en gurkesalat. Det er pis. Nå, jeg fik sgu... Sinf. Sharp. Så får jeg chili. Ja, tak. Ja, det skal også klamme det der fucking vanilje. Så får jeg Hellmanns mayo. Mayo. Bring out the best. Så gør vi det lige klar hurtigt. Og så så ses vi lige om lidt. Ja, så er vi tilbage igen. Tilbage. Og vi putter bare noget chili i her. Skal det lige ud først. Så det ikke bliver noget jysk. Med gulerødder, så... Og dad. Gode dadler der. Rigtig med, godt med dadler. Ja. For helvede. Uha. Jeg tror lige, vi putter noget sovs i her. En HP sovs. Hvad er godt med det, ikke? Det er simpelthen fuldt lækkert, det her. Så tror jeg lige, vi putter noget mælk i. Så tror jeg lige, vi starter med at lige køre det rundt, hvor fanden det lå der. Så kører vi lige det rundt her. Fuck, hvor det stinker. Ej! Ej, hvor det klam! Fuck, hvor sidder det bare nede der. Det lugter bare chili, det gør det, ikke? Fucking... Klamt lort. Ej. Det er 50 gram, det her. Ost skal der i. Så lige... Vi gør det med det i sådan 2 timer. Lige med vaniljeekstrakt. Så har vi noget vanilje her. Og det er jo så... Du skal også huske din gurke. Din syltede gurke, skal du også sige. Åh oh, ja. Så tager vi lige sådan 2 skiver her. Ja.
hænger lige ned halvdelen af det her. Har du det hele? Ja, du har det hele. Jeg tror godt, jeg kan gå ud og bruge noget med det. Ja, jeg tror godt også. Fuck, jeg brækker mig snart af det her. Fandme god ud, den der. Ja. Ja. Oh. 30 stik på mig, jeg har den til det der, der. Ja, fuck. Jeg tror også bare, jeg kan gøre det til. Så er det altså. Og de lugter fandme af ost. Ej. De lugter ost og chili. Det er chili cheese smoothie. Og dadler. Der er fucking klumper i det her. Ej. Så skal vi videre. Vi skyller den lige hurtigt, gutter. Ja. Ses om lidt. Ja, så springer vi straks videre til min. Nu skal vi lige skille det her, så ja, vi starter bare lige med at putte noget sild i. Hvor er den der sker? Nej, gør. Så bare. Hvor lige en. Så jeg bare her. Skal jeg have en eller to i? Du skal have to i. Ej, nu fik jeg det på mine fingre. Hvor er det nu? Store. Hvad fanden? Lå til. Jeg ved det sgu ikke. Der. Ja, kommer vi bare med sharp sindfi. Ja, stærk sindep. Til jer, der ikke ved, hvad det er. Yes. Så. Ej, det dufter faktisk godt. Det var et julebord her. Ja, det var ikke, der sagde. Det dufter af julebord. Hvad steg? Hvorfor hælder du så meget i? Fordi det skal smage af pære og banan. For helvede, man. Jeg putte ikke en skid i. Skal vi ringe efter nu? Så kan jeg lige så godt sidde og hælde. Der er også sild på mit fingre her. Så der vil lige et stykke bolle-chokolade. Det er en her. Så chili sauce sweet. Bare, det smager ikke meget godt. Så var der ikke mere af det. Jeg tror, den der den bliver lige så klam som min. Med det der gaj og det der. Ej. Hvad man så er sovs i. Føj. Så kommer vi lige lidt mayo i her. Og så noget kajsalat. Kajsalat. Lige lidt med i. Det smager fucking godt. Den lyd der. Og så sidst men ikke mindst, Bernays Essence. Puh, det er fandme for glam. Så på med low og så bare rundt med. Lige være som et hul her, det er dækket, så vi kan ikke spurgte ud over det. Hør. Det virker ikke. Det er stikket ud. Nej. Substans. Jeg glemte det her. Jeg er allerede ved at kaste op på det hele. Åh, oh, det lugter faktisk fucking bernæssovs. Det er bernæssovs, det gør. Det lugter da ikke en skid af bernæssovs. Det lugter mega meget bernæssesens. Kan du ikke lugte det? Det lugter fucking klamt, jo. Bernæssovs. Fuck. Ej. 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 Ja. Vi har også taget en skål med. Så skal vi bare bunde. Skål. Skål. Oh.
Jeg fik ikke noget ind. Det gør jeg heller ikke. Jeg fik ikke noget ind i munden. Det er faktisk stærkt mit. Det smager bare ikke nice i mit. Kan jeg sige? Der var mere end kumpe. Nu kan jeg med. Jeg hader os inde. Så tæt på at brække mig hver gang. Det var jeg fandme lige før. Jeg kan bare smage. Så smager det bare sild, og så lige pludselig er det bare sådan en chokoladestykke. Ej. Det smager lige lidt. Jeg kan ikke tvinge mig selv til at drikke mere. Drik. Prøv at tage en ordentlig skurk. Jamen, jeg så brækker mig fandme. Jeg kan ikke tvinge det. Det kan jeg. Jeg er heller ikke sundheden af mit. Det kan jeg ikke. Håndtere det. Så ja, hej. Ses i næste video. Ja. Hej. Hej.